Class 8. Ecstasy works mainly on one group of neurons. I er færdige. Vi er herinde i Esbjerg. Det bliver holdt herinde. Det er dobbelt med, så hvis folk skal låne nogen, kan de ringe på 31 76 63 22. Vi er Box, Stanley Moster Serveren. Det er dobbeltløfters lyd. Hårdeste dobs i hele Nordeuropa. Dobbeltbass i dør. I er færdige. Hej, jeg hedder Stanley Most. Jeg laver sådan noget crime. Jeg starter med at rappe sådan noget. Støtte som en du i en uge. Pætte tråd. Vi er fra Lyngby, Hundi, et eller andet. Ja, de er fra Lyngby og Hundi. Og de kunne ikke være her i dag. Ja, de der bobsæt, de bliver gravide, men ja. De kom ned her forleden på at have sagt, jo, må vi godt være med, sådan der, vi skal da gravide. Selvom I har skaffet nogle dubplays, så er det lige meget, så har I betalt for dem sikkert. Det har vi ikke. Eller suttet pik for dem. Det har vi heller ikke.